No. Tønde vunde, tønde vui, win, tønde vunde. Tør løs og ren, tønde løs og tøs, vunde, tønde må, sejde og å. Tønde tjøkke, tønde pui, bin, tinde og vind. Synne når så ren, sinne eller så tøsten. Sytte, sytte og små, sejde og åge. Det er klart, det kan ikke blive ved. Så man siger, det er ikke noget at gøre ved. Men der har de sådan, det de altid haft. At man må kunne snakke om problemer. Det skulle de aldrig have gjort. Det blev bare værre. Og som I skal høre nu, så ender det med at gå helt i smadret på det. Tønne vunne win, vunne vunne vunne. Vunne vunne. Vinde. Så er det lår så ren. Tidlig lær lår så tøsse. Vunde. Tjunde og fnå. Sejde og åge.